Herfra. Ja, det er godt. TV. Det er god plads. Og der skal skilt på. Så vi ved, hvor det er, hvad der er lavet. Peberfrugter. Peberfrugter, ja. Det er det, han skal gå med. Martin, skriver du det ned? 16. Mange. Elve. 11. Martin. 11. Hvad siger den, Kasper? Kasper. 2. 90. 2 meter 90. Ja. Sådan. Og den skal være dernede, Rasmus. Det er rigtigt. Det er samme længde. Guldlåd. Har vi samme farve? Det er samme farve. Så er det du ved så. Sindssygt. Er de blevet store? Åh, sindssygt, er de blevet store. Den der. Basilikum. Hvad er det? På timian. Timian. Squash. Det er mit forslag. Lås. At vi kunne gøre det her fra og hele vejen herned og hen. Der her, siden af her. Så skal vi hele vejen rundt, Marianne. Ja. Det er bedre helt op ved der, hvor vi kommer af. Drivhuset. Ja, Og her. det kunne man godt. Og her, den her. Siden her. Ja. Ikke her. Her er drivhuset. Haven her. Ja, her. Døren her. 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 Ja. Jamen, det er meget godt at få lavet Ja. noget omkring, så folk de Et træde. udefra de kommer og hugger vores ting. Jo. Ja, så Hvad skal vi have? Hvad er det? Brumbasser, de der brum, Ja. dem skal vi have foran drivhuset jo. Mm. Mm. de der kasser. Ja. Hvad står der? 16 meter og 80. 1681, ja. Ja, det gør det også. Gør det. Herfra. Mm. Her. Ja. Kanten. Yes. Rødt.